meget godt. Du har nærmest ikke spist kage, du har nærmest kun spist slik, og vi ser et godt eksempel lige her, ikke? Den har så været op i næsen på mig, den der... Men hvad så? Hvad skal tommelfingeren der? Hvem er du sms'er med? Det er Dennis. Han står derude. Sms'er du med Dennis? Ja. Hvad skriver du? Det er fordi Dennis han er ret svært ved at håndtere den situation, han står i her i aften. Hvad er det for en situation, han står i? Han står i sådan en situation med sådan en hel masse meget kapitalistiske folk. Det kan han ikke helt forholde sig til. Dennis han har lært at håndtere mig. Jeg tror også, du har lært at håndtere ham. Nu er lykkelig. Nu er med Dennis. Så ved jo Dennis godt, hvis han holder sig i nærheden af de virkelige kapitalister, så falder der jo lidt af. På hvilken måde? Lidt goodies? Ja, er du lidt sugar på dig? Så får han jo lidt oksemørbræd her og der. Jeg ved godt, han har lidt, han har sgu hang til det der oksemørbræd der. Bare vent. Om sådan 10 år, så er Dennis han er den ondeste kapitalist nogensinde. Det er jeg glad for, at vi har fået det her på bånd. Prøv lige at gentage ordene. Dennis han er den vildeste kapitalist om 10 år. Og det vil jeg godt ved, hvad som helst på. Godt, skal vi sige employment? Ja, det kan vi sagtens. Det er i orden. Lad os slutte her. Tak for